naturligvis henvender sig til børn og unge i håb om, at flere vil finde glæde i naturoplevelser. Fiskeri, jagt og madlavning udgør omdrejningspunktet for projektet, som er et gratis tilbud til landets daginstitutioner, skoler, SFO'er, spejdertrupper og andre fritidsorganisationer. I mange sportsfiskerforeninger skabes der oplevelsesrige arrangementer for børn og unge, og netop det vil blive naturligvis gerne bakket op om. De mange frivillige i foreningerne har i kraft af projektet mulighed for at få hjælp til afholdelse af arrangementer. Derudover er det muligt at få spændende formidlingsmaterialer hjem og modtage midler til indkøb af grej til arrangementerne. Formidlingsarrangementerne kan udover at bidrage med gode oplevelser, medvirke til at tiltrække flere børn og unge til sportsfiskerforeningerne. Sidst men ikke mindst har man som frivillig i Bliv Naturligvis mulighed for at udvikle sine kompetencer som formidler og samtidig etablere gode bånd til andre formidlere. Vi håber derfor, at du og din forening har lyst til at indlede et samarbejde med Bliv Naturligvis. Vil du vide mere om projektet, kan du finde information på blivnaturligvis.dk, og har du og din forening lyst til at indlede et samarbejde med Bliv Naturligvis, så send en sms til 1919, hvor du skriver Bliv frivillig samt dit navn og telefonnummer. Så bliver du ringet op, og vi tager en snak om, hvordan vi kan indlede et samarbejde. Vi håber at høre fra dig.